Vi står og laver noget morgenmad, selvom klokken er mange. Ja. Ja. I hvert fald så er vi tilbage på planen fra i dag, ikke skat? Jo, det er det, du ser. Det er virkelig dejligt. Og vi glæder os. Vi har ikke spist noget endnu, men altså, det bliver rigtig dejligt. Og det er dejligt at vide, at vi tager det seriøst igen. Fordi at det har sgu ikke gået så godt. Så nu mad så er færdig, ikke? Jo. Så tror jeg, vi går ind. Sidder i stuen og spiser. Inde i hulen. Der er helt mørkt. Og så ser vi et eller andet, tror jeg, imens. Jeg har lagt mærke til her på det sidste, hvor vi ikke har spist efter planen. At jeg er blevet sådan lidt oppustet i mine kinder igen. Hvilket jo ikke er så godt. Men det er også det, vi skal til at arbejde på. At få ned igen. Og selvfølgelig også vægten. Men det er bare utroligt, hvor meget det sætter sig i mit ansigt med det samme, når jeg spiser saltet og fedtet. Not good. Så det stopper vi med nu, og så spiser vi noget rugbrød. Det her er min morgenmad. Der er 2 skiver rugbrød, og det er det der, det gode, er det ikke det, der hedder? Solsikkerhed. Det her. Det er nemlig rigtig godt, fordi skiverne heller ikke er alt for store. Og så er der 60 gram kyllingpålæg. Er det ikke cirka 2 skiver på hver, eller en? Jo. 2 skiver på hver. Og så 2 æg. Okay, så nu har jeg besluttet mig for lige at lave en hurtig hjemmetræning. Og jeg har bare sådan indrettet stuen lidt, så vi kan være her. Jeg har rykket sofabordet derover. Og så skal jeg være her, men jeg skal bare lige passe på, at jeg ikke banker mit hoved op i lampen. Fordi det vil ikke være så fedt. Men ellers så står jeg bare her og træner. Og jeg har sat den her på. Det er en video med Megan Grubb, hvor hun viser, at hun træner en hel uge. Så tænker jeg bare at tage en af dem. Og håbe på, at det fungerer. Så jeg sætter jeg bare lige op, så I kan se, hvad jeg træner. Og så giver vi den back. Nu kan jeg ikke mere. 122 kalorier. 20 minutters workout. Men det er bedre end ingenting, og det er bedre end hvis jeg ikke har trænet. Hvilket jeg ikke har gjort ellers. Så det var meget fint. Og så er der også en masse øvelser, jeg ikke kan lave. Fordi at jeg har det her med mit knæ, så jeg kan ikke lave, for mange squats. Og jeg kan heller ikke lave lunges og sådan noget. Men som sagt, så har jeg lavet noget, og det er bedre end ingenting. Så nu skal jeg i bad og gøre mig lidt klar, og så skal vi hjem til mine forældre og gøre klar til vores aftensmad. Så det var rart at få lige få pulsen op lidt. Jeg synes, det er svært at træne hjemmefra, hvis jeg skal være helt ærlig, fordi jeg føler, at det er sådan. Det er ubehageligt at svede i sit eget hjem sådan med træning. Jeg synes bare, det er. Jeg synes, det er ubehageligt eller sådan mærkeligt. Men er det lidt. Nu er det overstået, og så kan jeg have god samvittighed over det. Har jeg zoomet ind på den her eller noget andet? Jeg føler, den er lidt zoomet. Det var den også. Super. Nu blev det faktisk til 137. Så det var super. Nu slutter vi træningen. Hallo! Så har vi været i bad.
Jeg er blevet. Ser lidt anderledes ud, end jeg gjorde før, tror jeg. Lige kommet ud af badet. Jeg lige kommet ud af badet, og så man tanden ned. Nej, jeg har fået lagt noget makeup, som I nok kan se, og fået noget tøj på. Og jeg har simpelthen cykelshorts på, for første gang i år. Det er fantastisk. Det er lidt koldt, men vi skal også være indenfor, så det går nok. Vi er på vej hjem til mine forældre nu, hvor at, vi skal have lavet noget mad. Vi skal lave sådan noget japansk kylling, som er en opskrift. Et familiemedlem, eller hvad man skal sige. Hedder det det? Altså, vi er ikke blood related, men vi har en tante, eller hvad man kalder hende. Det er sådan, vi ser meget af vores familie, som er fra Japan. Og det er sådan en måde, som hun plejer at lave det på. Det er sådan lidt en secret recipe, så dem bliver ikke lige delt. Det smager mega, mega godt. Og ellers så tror jeg også, at min mor har sørget for at bestille lidt sushi, som vi ikke har fået i mega lang tid. Du fik det på et tidspunkt sammen med dine forældre, ikke? Jo. Men jeg har ikke fået sushi i meget lang tid. Flere måneder. Så jeg glæder mig mega meget. Og vi har alle med. Og så tror jeg også, at min søster og hendes kæreste har deres hund Charlie med. Og så skal vi ellers bare hygge os og spise noget god mad. Ikke skat? Jo. Og vi skal fejre min mors fødselsdag også. Ja. Selvom det er lang tid. Så. Selvom det var den 18. marts. Men vi kunne jo ikke rigtig være sammen der, fordi det var lige omkring der, det hele startede med lockdown. Så der var ingen, der turde mødes med nogen. Ikke fordi vi mødes mange. Vi er mig og Simon, min søster, hendes kæreste og mine forældre. Så vi er kun 6 mennesker, så vi overgår ikke de der 10. Men vi skal i hvert fald lige have fejret hendes fødselsdag lidt. Det tror jeg, hun vil blive glad for. Det har hun i hvert fald beordret os til, at vi skal i dag. Vi skal fejre hendes fødselsdag. Så ja, jeg skal i gang med kyllingen, når vi kommer hjem. Det er mig, der står for det. Og så tror jeg altså bare, at vi skal hygge os med noget. Måske et lille glas vin eller et eller andet. Ja. Et lille glas vin. Kom op, gør det. Ikke sushi ud. Nej. Kan man altså ikke. Vi har ikke spist, eller jeg har ikke spist mere siden morgenmaden faktisk. Fordi vi stod ret sent op. Simon har spist en enkelt proteinbar. Og det er jo egentlig også, det må man jo gerne i forhold til kalorierne. Men det er det. Jeg tror bare, at jeg havde lidt travlt. Jeg havde faktisk ikke tid til at spise noget. Og så, vil jeg spare lidt på det, fordi vi alligevel skal hjem og have et cheat meal. Så det bliver bare mega, mega hygge. Glæder du dig så til sushi, skærm? Jeg glæder mig så meget. Og fussikylling? Ja. Det er det, vi kalder det. Fussikylling. Det er fordi, hun hedder Fussi, hende vi kender mig hjemme. Det bliver så lækkert. Fussako. Jeg håber, min mor har kunne finde det hele, hvor det var heldig dag. Det er jo sikkert, hun har kunne finde alle tingene, vi skulle bruge. Og den kylling? Nej, det havde hun købt. Det ved jeg. Men det kunne være fandme være sjovt. Eller typisk. Ja. Men vi er faktisk derhjemme lige om lidt. Så vi ses bare hos min valg. Og jeg er trukket i nattøjet og har fået fjernet min makeup. Og nu vil vi lægge os ind og se lidt Big Bang Theory ind i sengen og falde i søvn, fordi jeg har noget skole i morgen. Så vi skal ind og sove, fordi ellers så kommer jeg ikke op. Okay, der er gået en dag, tror jeg. Eller to. Jeg ved det ikke helt. Jeg skal ned og hente en pakke. En kiosk, der ligger lige her nede ad vejen. Og fordi jeg har bestilt sådan nogle smoothie-sugerør fra Purosophy, tror jeg det hedder. Så jeg tænkte bare lige, at jeg ville fortælle jer det, og så når jeg kommer tilbage, så vil jeg bare lige vise jer dem. Så det var bare lige det. Vi ses lige om lidt. Så er jeg kommet tilbage, og jeg vil lige åbne pakken.
Jeg har lige fuldstændig desinficeret dem. Ej, og de laver sådan en lille håndskrevet lille note til en. Det er ikke sødt. Og de kommer også i sådan en pose. Ej, er det ulækkert. Så ser de sådan her ud. De er meget tykke. Men det er jo også til smoothie. Og jeg har bestilt dem i guld, fordi at jeg kan godt lide guld. De er flotte. Så dem har jeg bestilt 6 af. Og jeg kan faktisk huske, hvad jeg gav i kroner. Jeg gav inklusiv forsendelse, så gav jeg 17 euro. Det kan jeg ikke regne ud med noget. 126 kroner. Og der er som sagt 6 sugerør. Og der er også sådan en, man ligesom kan rense dem med. Det er jo mega smart. Jeg har også nogle mindre sugerør, eller nogle tyndere nogen, fra, som jeg bare købte i Netto. De koster så godt nok kun 25 kroner. Jeg tror, jeg fik 5 eller 6 med der, det kan jeg ikke huske. Og der fik man også sådan en lille rensebørste med. Så det er jo egentlig meget smart. Jeg vil sige, fordi vi har opvaskemaskine, så er det ikke lige så nødvendigt. Fordi at jeg putter dem bare ned sammen med bestikket, og så plejer det at klare sig selv. Men jeg tjekker altid lige af, at der ikke er noget, der sidder fast indeni, fordi det er ikke så lækkert, hvis der er det. Og så har vi også netop bestilt en blender fra Ninja, tror jeg det hedder, Nutri Ninja, et eller andet. Så vi kan få lavet nogle ordentlige smoothies, fordi lige nu der har vi kun sådan en, det hedder jo en smoothie blender, tror jeg. Men som jeg fik af Simon for et par år siden i julegave, den der. Som ser sådan der ud, som man også kan tage med sig, ikke? Jeg vil sige, fordi vi er to, som skal have smoothies ofte, hver gang der bliver lavet smoothie. Jeg siger smoothie meget lige nu, synes jeg. Så skal man lave det over to omgange. Og fordi den har den form, den har, så synes jeg altid, at det der frosne frugt, det sætter sig fast op i toppen, og det tager bare lang tid. Så vi har bestilt en ordentlig, rigtig blender, så man faktisk også kan få sådan nogle der. Jeg kan ikke snakke, så man også kan få den der form. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Så man kan udskifte, så det ikke er en 2 liters blender, men det er sådan en liter, som man kan sætte på blenderen og så bare blende det. Giver det mening? Det håber jeg. Okay, nu er det faktisk dagen efter igen. Og jeg tænkte, jeg kunne lige så godt bare vise jer alle de ting, jeg får hjem i den samme video, fordi at det giver mening. Jeg har jo vist jer de der sugerør, som jeg har fået, men blenderen er kommet. Og prøv lige at se den. Det er jo et bæst. Jeg har lavet lidt plads til den herovre. Jeg har lige trukket den lidt ud, fordi der er ikke så højt mellem skabet og blenderen. Men her er den simpelthen, og den har en masse fede funktioner. Så den kan simpelthen bare det hele, du. Så ja. Og den her er lavet af plastik, så den kan komme i opvaskemaskinen. Og så har vi, nu står de så godt nok alle sammen lige herinde, men tre af sådan nogle kopper, glas ting i tre forskellige størrelser. Og de har faktisk også sådan en, så man kan connecte dem hertil, så man ikke behøver at bruge denne her store en hver eneste gang. Så der er ikke så meget rengøring. Men jeg skal lige til at lave nogle smoothies til mig og Simon. Så jeg tænkte, at det kunne være, at jeg lige skulle se med der. Det kunne da være lidt sjovt, ikke? Sådan der. Så kan I se med. Jeg henter lige grøntsager. Jordbær. Nogle skovbær. Og nogle hælbær og nogle blåbær. Noget cheesy vaniljeskør. Og proteinpulver. Og jeg kan godt lide at blande jordbær proteinpulver i, og vi bruger bare denne her. Delicious. Hvad fuck var det? Delicious strawberry. Vi tager også en banan. Det kan godt være, at jeg laver alt for meget nu, men så er det. Så er det smoothie. Smoothie. Smoothie.
Jeg har ikke styr på, hvor meget der er i. Der er rigtig meget i. Er der? Mhm. Dødt! Dødt! Ikke brødene. Skål! Skål! Den smager virkelig godt. Nice. Havstur. Jeg var jo lige ved at få et lille sammenbrud. Fordi at adapteren, for den er bestilt fra Amazon. Så der skulle en adapter til. Og så tændte jeg den, som jeg nok så, og så gik den bare i stå. Og vi prøvede andre stikkontakter, og det virkede stadig ikke. Men vi havde heldigvis en ekstra. Mm. Og det virkede. Mm.